Okay, vi har kigget lidt på den narcissistiske personlighedsforstyrrelse. Øhm, og så nogle forskellige socialisationstyper, der leder til, at narcissismen opstår. Og narcissisme, det er et begreb, der faktisk stammer fra den græske myte om Narcissus, der blev forelsket i sit eget spejlbillede. Og i psykologien, der betyder det så, at man ligesom retter al sin kærlighed mod sig selv, og bliver meget selvoptaget, og har et meget stort behov for at få sig selv bekræftet hos andre. Og der er så nogle forskellige ting, der kan lede til den her narcissistiske socialisationstype. For eksempel den her forældelse af normer og værdier, hvor man ser, at mange af de normer og værdier, der galt for vores forældre, ikke længere gælder for min generation. Derfor så har vi også et meget mere usikkert grundlag. Altså vi har ikke nogen faste rammer for, hvordan vi skal danne vores identitet. Og derfor er det også meget naturligt, at vi er nødt til at rette mere fokus på os selv som unge, fordi vi ikke længere har det der faste grundlag og de der faste rammer og normer, som forankrede de tidlige generationer. Og også den her opløsning af fællesskabet, hvor man ser, at forældre bruger meget længere tid på arbejdet, og hvor familiens forskellige led er spredt ud over hele landet, så man ikke længere har det der tætte fællesskab i familien, som man havde førhen. Derfor ligger man meget mere, laver man mange flere af sådan lidt mindre tætte relationer, hvor man skal have et meget højere fokus på selv at fremstå så godt som muligt, så de her relationer bliver så gode som muligt, så hurtigt som muligt. Så derfor skaber det altså også en øget selvinteresse. Derudover, der har vi også i løbet af de sidste 50 år opnået meget højere vi har fået meget mere fritid og et meget højere forbrug. Så vi har fået et meget større behov for selvrealisation og sådan noget, som ligesom følger med, at vi har fået meget mere fritid og mange flere penge og forbrug af. Og det skaber altså også den her interesse i sig selv, hvor det ligesom handler om at se så godt ud som muligt, så hurtigt som muligt. Og så også det faktum, at vi lige så stille er begyndt at se verden som en labyrint, fordi det er meget svært at finde rundt i verden i dag med bureaukratier og koncerner, der ligesom leder det hele, så vi føler os ofte som bare et nummer i rækken, som ikke som et rigtigt menneske længere. Og derfor har vi et behov for ligesom at være nogen, i stedet for bare at være noget. Og derfor der leder det altså igen vores opmærksomhed ind på selvet, fordi vi har behov for ligesom at kunne stå frem i verden, uden bare at være en, der ligesom falder i et med mængden. Og så er der også opstået den her individorientering i verden, hvor vi ligesom har fået rigtig stor fokus på individet, og vi har fået mange flere rettigheder som enkeltpersoner. Så vi har altså fået en enorm stor frihed til at vælge vores eget liv, og det gør jo så også, at vi ligesom overvejer meget mere omkring os selv, hvad vi vil bruge vores liv på og vores tid på, netop fordi vi har så meget fokus på os selv og på det enkelte menneske. Og det appellerer igen til den her selvoptagethed, fordi vi lige pludselig selv skal koncentrere os ultra meget om, hvem vi er som personer. Og så er der også i løbet af de sidste måske 50 år kommet en stor ændring i børnenes situationer. Fordi nu forældrene ikke længere børnenes mål med livet, men børnene er ligesom blevet forældrenes mål med livet nu. Og der kan derfor ligesom opstå nogle situationer, hvor forældrene de bliver for eftergivende over for barnet, og ikke stiller de faste rammer, som barnet har brug for, når det ligesom skal opdrage. Så har forældrene ofte dårlig samvittighed over, at de mangler tid til børnene. Igen fordi, at man bruger så meget tid på karrieren og på arbejdsmarkedet. Så de forkæler
børnene i højere grad end de gjorde førhen. Og det kan gøre børnene meget egoistiske og selvoptagede, fordi de får hele tiden at vide, at de ligesom er det vigtigste i verden for forældrene. Og de får aldrig nej. Så det bidrager altså også til, at de har en meget, de bliver mere narcissistiske i deres tankegang, de her børn.